herinde, det er min hytte for i nat. Jeg har nemlig fået hele Knuttenborg Safaripark for mig selv. Der har kun leveret dyrepasser for at få en masse dyr. De smutter lige om lidt, og så har jeg parken for mig selv derfra. En mulighed, man normalt aldrig nogensinde får. Og allerede nu kan jeg sige, at den bliver sindssyg. Fordi jeg skulle finde den her hytte, og det gik sådan her. Der er et skilt der. Den siger til Tigerskoven. Ba, ba, ba. Yes, det er for underligt at have det her for sig. Der er kameler på vejen! Hvad laver I, mand? Jeg skal forbi! Jeg har fået at vide, at der er en af dem, der er i brunst, og derfor godt kan få på at løbe efter en. Løb efter en! Hvad laver I på vejen, mand? Det er et æsel, der går bagved. What up, Mr. Easel? Klokken kommer nu. De kommer også bag mig. Jeg omringer. Tiger, hvis jeg er i fare. Okay? Hvad er det, den der har ud af munden? Det fronter de mig lige nu. Jeg skal nok være klar til at køre nu. Nej! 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 Så kører vi udenom her. Så, gå væk. Det var ham der, jeg skulle passe på. Holy shit, han flyver efter mig! Han løber efter bilen! Han løber efter bilen! Han løber efter bilen! Psykokamel! Altså, jeg var lige at smadre min bil! Nu hvor jeg ved, hvordan det var at komme herind, så tænker jeg, at vi skal se, hvor vi skal sove i nat. Det er hytten! Altså, den her hytte, den er sindssyg! Prøv lige overvej, på den ene side, der har savanne. Og på den anden side, lige der. Shit! Der er en tiger, og den har set mig. Jeg skal sove lige foran den. Ej, hvor er det det sygeste. Hvor er det hjernedødt det her. Nej, hvor er det hjernedødt. Men nu hvor vi har set hytten få pakket ud, alt er godt. Så skal vi tage ud og lige fodre nogle dyr. Bare lige se lidt dyr, mens der er dyrepasser i parken. For de skrider nemlig lige efter. Men det, jeg glæder mig mest til den her video, det er at udforske stedet net, for det tror jeg seriøst bliver nøjeren. Jeg tror, at taktikken lige nu er, fordi klokken den er 4:30, hvilket vil sige, om en time, så er der bælragende mørk. Jeg vil gerne lige nå at se pakken. Ikke, at jeg kommer til at huske det overhovedet, hvordan pakken ser ud. Jeg vil gerne lige nå at se den. Jeg har aldrig været her før. Så har jeg forhåbentlig en idé om, hvor jeg er, og så skrider jeg ikke på Mr. Camel Toe. Okay, det var ulækkert. Han har en stor tå og en kamel. Lad nu være. Lad nu væk. What up, Mr. Shrew? What are you doing, you dumb boy? Jeg har fået at vide, at man bliver jagtet af en strus, skal man bare lægge sig ned, fordi jeg er så dumme, at de bare tænker, hvor bliver han af? Hvor bliver han af? Så dum er en strus. Savannen. Bliv i bilen. Sidst jeg så et bliv i bilen skilt, der blev jeg jagtet. Jeg tog det som en mand. Det gjorde jeg. Jeg kan love jer for, at jeg frem med brystet. Ikke bange for noget. Jeg skal til ind og fodre ulve, og det er arktiske ulve, og det glæder mig sygt meget til. Uh-oh. Den kommer tæt på. Hvad ved den? Kan du rulle vinduet op? Vi har lige besøg af betaen her. Vil han bare sige hej? Hej. Jeg skal til at hilse på mit absolute yndlingsdyr. Elefanterne. Nej, hvor er de cute. Det var en af de her elefanter, der slap fri i Randers, og det kan jeg huske. Jeg føler eddermame, at jeg er ude på savannen her. Vi skal vandre 5 år for at komme hen til, at jeg kan fodre en løve. Men det vil jeg så også gerne vandre 5 år for. Men det er sådan lidt, altså det er ikke savanne med alt det sne her. Den står der. Det er kylde. Det er simpelthen kylling. Det er kylde. Vi bliver holdt øje med. Jeg bliver allerede set som aftensnack. Jeg skal kaste en kylling til en tiger, men der er ikke rigtig nogen tiger i dag. Jeg kan prøve at hoppe derned og se, om den kommer. Nej, det må jeg ikke. Det er ikke den hane, der vækker mig i morgen. Så venter vi jo bare spændt på, at der kommer en tiger. Vi var lige på vej ind, men så kommer den. Hvis man bare så det der komme i naturen. Vi fryser ikke. Kun meget. Sætter dig ikke. Du satte dig. Så. Var det lidt lækkert alligevel.
Jeg er lidt presset. Så den der vej er kameler. Den der vej er ikke kameler. Jeg kan undgå kamelerne, så det gør jeg. Men hvis I smider et like på den her video lige nu, så kører jeg ind til kamelerne i nat. For det kan være, at jeg smadrer min bil på det. Så I skal fandme være et stort like og subscribe. Meget vigtigt subscribe, og så popper I op, ligesom de her subs på skærmen. Bliv en del af vores HC-familie. Kom så. Nu har vi set pakken, så lad os tage hen til hytten. Så er vi hjemme, mister! Pep! Ej! Pep, jeg sover lige foran den. Der er to af dem nu. Ej! De slås, mand! Det var voldsomt. What the fuck? Hvor klap, mand! Ej! Jeg har ikke set en skid, man! Tak for lort! Hvad tror du selv, mate? Jeg kan ikke se noget nu, din bums! Og på det, der tænker jeg, det er tid til. Velkommen, det er Alexander Stastajana! Det her, det er eddermame hyggeligt. Nu spiser jeg, og jeg skal have en masse. For jeg har sygt meget nøje på, for jeg skal til at ud i pakken efter det her. Jeg har det seriøst dårligt lige nu. Jeg har det virkelig, virkelig skidt. Lad os gøre det! Jeg har ikke lyst. Jeg har virkelig ikke lyst. Ej. Også fordi, du ved sådan, hvad hvis der slipper dyr? Okay, jeg er også bare overtænkning. Den tank stopper vi bare lige nu. Tiger rundt omkring os. Sindssyge kameler. Hele fucking lortet. Okay, så er vi ude, og jeg har ligesom lovet, at noget af det første, vi gør, det er at køre ind til kamelen for at se, hvad de laver. Men hvis jeg bliver jagtet på det her tidspunkt, der er ikke nogen i parken. Der er ikke nogen, der kan komme og hjælpe mig. Der er bare bælragende mørkt. Åh, hvis der er noget, jeg er god til, så er det at overtænke. Det er jeg virkelig, virkelig, virkelig god til. Hvorfor er der lys i det hus? Det der er nok tæt på det klammeste hus, jeg nogensinde har set. Sådan et rigtig gammeldags lortehus. Hvorfor er der lys derinde? Hvad fuck er det her? Det der. Kan I se, hvad jeg mener? Er det et kæmpe dyr, en kæmpe ko, der står og kigger på mig, det der? Altså, jeg overtænker bare lige nu. Den har. Åh, en har! Ha! Kamelerne, de er herinde. Jeg har aldrig været så fucking bange i mit liv. Den chargede mig tidligere. I så det. Ja, jeg er så nerve-wracked lige nu. Okay, jeg har lige fået en besked fra Knuttenborg om, at jeg nok skal undgå kamelerne, fordi at de er sådan lidt sure lige pt. Så problemet er, at jeg har fanget mig selv et sted nu, hvor jeg skal køre igennem kamelerne. Så vi krydser fingre for alt på, at de ikke er her. Thank God. Lad os udforske noget mere af pakken. Jeg har en stor mission i nat, og det er at se elefanterne og hvad de laver om natten. Men det kræver, at vi sniger os ind i huset hen ved dem. Og det ved jeg ikke, om vi må, men vi gør det. Jeg skriver lige til dem, om vi må gå ind på museet. Ej. Det var ærgerligt. Ej, øv. Alarmen er slået til. Jeg havde ellers virkelig, virkelig lyst til at gå derind. Jeg havde faktisk ikke lyst til andet end at gå derind. Alene. I en gammel bygning fra 1886. Øv. Bøv. Der begynder at komme noget lys dernede fra en bygning. Jeg tror måske, at det er elefanten. Men jeg er ikke sikker på, at det er elefanten. Er det ikke det? Kunne det faktisk godt være? Ej, der er lukket en elefant! Nej! Nej! Elefanterne, de er lige inde bag den der dør. Lige bag... Jeg kan ikke se mine elefanter! Nej! Det var min eneste mission! Det kan være, hvis jeg går ind i skoven, at jeg kan finde en vej udenom på en eller anden måde. Stig her. Ej. Vi kan fandme komme derind. Nej, vi skal bare løbe igennem skoven. Det er bare klamt. Det er bare klamt. Vi gør det fandme. Jeg vil se mine elefanter, men det her bliver det klammeste endnu. Vi løber igennem en skov nu, venner. Smid et like. For helvede, jeg gør det for at se elefanter. 3, 2, 1. Okay. Der er så mørkt. Der er så mørkt. Jeg fik lige sygt meget vand i hovedet. Please sig det åben. Nej, ej, det var mit yndlingsdyr. Jeg er helt i chok. Jeg er helt i chok. Vi har lige snedet os ind til elefanterne. Hej. Den laver sådan en meget dyb brølen lige nu. Jeg vidste ikke, elefanter sagde lyde på den måde, der. Det lægger man jo aldrig mærke til. Jeg kan stå her i flere timer. Bare hold øje med dem her, for jeg har dem for mig selv. Den der brølen, de giver, den giver en sindssyg ro. Så, jeg har eddermem stået her længe nu. Den er gået væk, jeg har sagt farvel. Nu skal jeg ud i skoven igen. Vi er inde. Shit, det her det er eddermame et eventyr, venner. Helt latterlig fed oplevelse, mand. Tak, Knuttenborg, for den oplevelse.
Aldrig har jeg været så glad for at se den hylde, mand. Og det syge er, man ved bare, der går tiger lige den. Og så kan man bare ligge her og chill nu. Men det der er, det er, at man ved jo, på den anden side af den her rode, der ligger der en tiger. Og, altså højst sandsynligt, den ligger på lur, for den ved jo godt, jeg er her. Og den har prøvet på at nakke mig lige siden jeg kom. Altså min rode, den tyder på det, ikke? Kunne det være sjovt at se, om den kommer, hvis jeg lægger mig derhen, og så se, om den hopper på roden. Oh shit, der kom den. Jeg skede i bukserne. Åh, jeg skede i bukserne. What up, mate? Den ligger på lur, det er det, jeg siger. Og kæft, jeg fik i chok. Det dumme for mig, når jeg sover, det er så størrelsen på sengene. Altså, jeg kan ikke rigtig forklare det, men det føles som om, den ikke rigtig er stor nok. Er det bare mig? Jeg har en dæk. Nej, det er det heller ikke mig. Jeg glæder mig sygt meget til at se, om jeg vågner op til tiger, der står og glor direkte i fjeset på mig. I hvert fald, så går jeg i seng nu. Jeg er vågnet. Jeg kan virkelig se, hvor slemt det er nu. Det er virkelig, virkelig slemt. Det har været en kæmpe oplevelse at være her. Specielt elefanterne gjorde så kæmpe et indtryk på mig. Det er en oplevelse, jeg aldrig nogen, som kommer til at glemme. Det der med bare kunne mærke dem, hvor roligt de er. Og bare have dem for sig selv. Den her park, den er mega, mega fed. Det er ikke reklame, men vi siger reklame. Seriøst. Det her, det kan godt anbefale. Og specielt de 5 minutter, jeg fik lov til at se tigeren stå og krasse på min rode, og så kunne jeg ikke se en skid resten af tiden. Kæmpe tak til Knuttenborg, fordi jeg måtte komme forbi. Det var en sand fornøjelse. Og så kæmpe tak til dig, fordi du har set så langt i den her video. Hvis du har set så langt i den her video, prøv lige skriv ned i kommentarerne. Bare skriv jordbærsmør, for det betyder, at du er en af de ægte. Tryk lige her, se en video mere, og så håber jeg, at vi ses i næste video. Vi ses, venner. Hej!